En vigtig ting for mig som fotograf, det er, at jeg kan forberede mig. Det kan være, at jeg bliver kaldt ud til en kunde, som har et meget lille rum, hvor jeg skal ind og fotografere i. Jeg har selvfølgelig noget lys, jeg gerne vil have med. Og jeg har måske også en idé om, hvordan lyset det skal lægges. Men jeg kan jo ikke teste af, før jeg kommer derud. Det kan godt være et lille problem. Det kan selvfølgelig også være, at det kommer med erfaringen. Men det kunne da være sjovt, hvis det var sådan, at man kunne finde et program, der ligesom kunne hjælpe en med at lægge lyset og sætte lys op. Bruge forskellige softboxe. Og så have modeller til rådighed 24 timer i døgnet. Det kan jo være rart, især hvis det er så, at man ikke kan få fat i nogle modeller. Og så kan man jo teste nogle ting af, uden at det koster alt for meget. Jeg satte mig selvfølgelig for at finde sådan et program, og jeg har faktisk fundet et. Og det vil jeg gerne vise jer nu. Satellite 3D Studie, det er dit virtuelle studie, som du kan tage med dig overalt. På din PC eller Mac. Det er her, du kan lave din lysopsætning med forskellige lamper og speedlight osv. Jeg vil lige lave en lille rundtur, for at I kan se, hvad det er, det i grunden kan. Når først man har det åbnet op, så er det sådan lidt skræmmende måske. Men hvis man tager det stille og roligt, så går der faktisk 5 minutter, så kan man utrolig mange ting i det. Allerøverst op her, der har du hele dit kamera setup og et histogram. Du kan vælge, om det skal være full frame, eller om det skal være et cropped kamera, hvilket format det skal være i, dit objektiv, lukkertid, ISO, blende, om det skal have en laser point, sådan at den, eller target lock kalder de den her, hvis kameraet det skal være låst fast til din model. Du kan sætte det i sort-hvid, og du kan tage nogle snapshots. Hvis man har lavet forskellige indstillinger, så kan du tage forskellige snapshots sådan hen ad vejen og gemme og få ud. Herovre i den højre side, der har du, hvordan ser det ud fra kameraets side af. Der har du nogle fokuspunkter. Du har dit objektiv. Det her, hvor du kan zoome på, alt efter hvad det er for en, man har valgt. Du kan vende dit kamera om. Du har også mulighed for at køre det rundt og justere det ind, sådan at det passer med den framing, du gerne vil have lagt. Så har du sådan en top view her, hvordan det er, og så har du en liste over de ting, der er lagt ind i dit virtuelle studie her. Når man har klikket på en ting herinde, nu har jeg klikket på baggrunden, så over i venstre side, der får man at vide alt hvad der er omkring den her baggrund. Og det kan godt være, at den skal være noget bredere, den her baggrund her, eller smallere eller længere, og så videre, og hvilken position den skal have. Og hvis jeg klikker på en lyskilde her, jamen så har jeg også mulighed for at se, hvor skal den være henne, hvilken højde skal den have, og kan lave det her. Jeg kan også lave det direkte inde i selve mit virtuelle studie herinde. Og så kan jeg jo give den meget lys skal der være. Skal den være tændt eller slukket? Det er jo åndssvagt at sætte lys ind, hvis det er sådan, den skal være slukket. Nederst herover i den venstre halvdel, der har du en hel række modeller. Der er forskellige kvinder og mænd. Og hvis man vælger dem, eller en af dem, og gerne vil have på, så trækker man dem simpelthen bare ind i studiet herinde. Og der har man mulighed for at dreje dem rundt og sætte dem op i forhold til hinanden. Sådan. Nu kan de så ikke lige komme med på kameraet. Så skal vi nok have dem der. Og hvis man gerne vil have dem fjernet igen, jamen så lige så snart man har markeret en af dem, så kan man bare trykke på delete. Og så forsvinder de igen. Du har så igen hernede, der har du forskellige lyskilder. Hvis man tager en og sætter ind her, sådan. Selvom man har valgt den her lyskilde her, så kan man stadigvæk gå ind og modificere den. Skal vi have noget sat foran? Hvor mange watt skal lampen være på?
Og hvis der ikke lige er den, som du for eksempel sidder og har, så kan man lave sin egen herinde. Og sætte den op med, hvor mange watt den er på. Så det er sådan, man kan selv customisere det, som man har lyst til. Der er også speedlights, og dem kan man jo trække en hel del ind af, altså hvis man har lyst til det, så er de der også. Og der er paraplyer og så videre, man kan sætte på. Der er også reflektorer, man kan sætte på, og dem kan man både gøre større og mindre, og man kan hæve dem og sænke dem, som man har lyst til. Og så har vi noget, der hedder props herinde. Det er forskellige remedier, man kan sætte på. Der er blandt andet en sofa og en stol og et sofabord. Og hvis man tager en kasse ind, for eksempel, jamen den kasse, den kan du jo også ændre på, sådan at det faktisk bliver til en platform, som de kan stå op på, eller sidde ned, eller ligge på. Alt efter, hvordan den skal vende. Så fjerner jeg lige den igen. Så der er rige muligheder for at lege her. Tror jeg lige, vi får nogle af alle de her ting til at forsvinde igen. Der blev lige lidt for meget lys på. Går vi tilbage til her. Basic setup her. Sådan. Herovre i højre side, der har vi så kameraet. Men man kan bytte de to vinduer ud, der hvor du har dit studie her, og så hvor du kan se det direkte fra kameraets synspunkt. Så den kan man prøve at switche om på. Der kan man se, at lyset det er nok ikke så godt. Der er også nogle fokuspunkter her, du kan sætte fokus med. Så jeg skal nok lige have flyttet mit kamera lidt her. Hvis nu vi siger, at den skal stå cirka der. Og jeg vil godt have den vendt om. Så den kommer op i det format der. Og sådan. Det kan jo godt være, at min lyskilde, den ikke sådan lige er den bedste. Og så er det jo bare, at man kan begynde at sige, jamen er det sådan det billede, det skal se ud. Men det er virkelig gennemtænkt, fordi man kan se skyggeren her på fingeren, der går igennem og det hele. Det er simpelthen, man bliver så betaget af det program her, synes jeg. Sådan. Jeg vil lige prøve at hente et demosæt ind, der ligger. Det går et øjeblik. Sådan. Hopper lige herud, så man kan se det. Hernede, der er der lavet nogle snapshots, hvor man så har gemt de her sets eller opsætninger. Og når man dobbeltklikker på sådan en, så får man nogle metadata at vide herovre. Man kan selv skrive sig nogle noter dertil. Og de bliver nemlig også eksporteret ud. Man kan eksportere sådan en setplan ud. Det kan godt være, at nu ser det sådan lidt hakket ud, men man kan også rendere det sådan, at det kommer til at se rigtig godt ud. Og man kan også lave en lille opsætning inde i programmet, sådan at det ser lidt pænere ud. Det ikke er så takket, men det fungerer. Jeg prøver lige at sige apply to stage her, og så kan man se, det er den opsætning, der er lige her. Og vi kan prøve at sætte kameraet ind på, og eventuelt lige vende det om. Se, hvordan ser det ud. Og så sætte framing lidt anderledes måske. Se, jamen, skal det være sådan, eller skal det være sådan? Der er også andre, man kan hente ude på nettet. Der kan man downloade nogle opsætninger, og så lege med det lys, eller videreudvikle på det. Og man kan eksportere de her lyssæt ud også, den opsætning, man har lavet, og så give til andre, hvis man har lyst til det. Så det er rigtig genialt. De udvikler på det her hele tiden, så der kommer nye ting ind i det her. En lille speciel ting, så har vi lige sådan en blomst ind her. Det er, at kamerafunktionen heri, den fungerer altså bare. Hvis man går herop og kigger på kamerasettingen, så har vi en ISO 50, og vi har en blænde på 2,0, og hvor kameraet det faktisk står rimelig tæt på blomsten her, så giver det jo en meget lav dybdeskarphed. Og hvis jeg klikker på et af de andre fokuspunkter, jamen så ændrer fokus sig.
og du får den her dybdeskarphed med. Så det vil sige, hvis du går ind og tager et portræt af en person, og du sætter den lige smask i øjet, så kan du få ørerne til at være lidt uskarpe, og så videre. Og det er også noget, man kan sidde og lege med, så du har faktisk et helt virtuelt kamera, så der er faktisk ingen undskyldning for ikke at kunne sidde og arbejde, mens det regner, eller at man ikke kan komme ind i studiet. Så noget som blandingen af farver. Hvis man går ind og kigger på den her opsætning her, så har vi 3 lamper. Vi har en rød, vi har en grøn, og vi har en blå. Og den går faktisk ind og blander farverne rigtigt. Det er sådan lidt vildt. Det er altså virkelig gennemtænkt, det her. Det synes jeg. Den her. Den hedder så Rembrandt 2. Så hvor man får Rembrandt lyset. Det er jo den trekant her under øjet. Hvis man gerne vil lave den, nu står der jo så nogle lamper her rundt omkring, men det er jo ikke sikkert, man lige ved, hvor langt er der fra, hvor langt står de fra modellen osv. Jamen, man har et lille målebånd heroppe. Så tager man og peger på et lyskilde, og så måler man ind på modellen. Jeg tager en anden lyskilde her og måler ind på modellen. Der. En lyskilde her og måler ind på modellen. Og jeg har kameraet og måler ind på modellen. Og hvis man lægger mærke til det, så står der faktisk, hvor mange meter. 2 meter og 29. Det er simpelthen genialt. Måske lige en detalje mere. Der er den her. Hvis vi henter den ind, der er sådan en fin væg herover. Det er den, der hedder Picture Wall, som man har hernede. Man kan selvfølgelig sætte flere ind. Ja. Og dem kan man jo mosle rundt med, som man har lyst til, stadigvæk. Men man kan faktisk også lave sin egen. Hvis man gerne vil have lavet, hvor der er et lys, der kommer ind igennem et vindue for eksempel. Hvis man laver sådan en interiør, hvor der sidder en model, så laver man bare en PNG-fil, hvor man har lavet vinduesrammen. Og så skal man selvfølgelig sørge for, at selve ruderne, der hvor glasset det skal sidde, at det er bare transparent. Og så vil den simpelthen gå ind og så lave skygger inde i dit der. Jeg har faktisk lavet en her. Jeg laver sådan en stor ramme her, hvor man lige kan se det, og så sådan. Jeg prøver lige at lave sådan en. Det er så en, jeg selv har lavet her. Og hvis man kigger lidt på det, så alt lyset her, det sådan. Hvis man kigger herover på selve kameraet, så er den der. Og hvis man bevæger den sådan, efter den lige har renderet igen, så hvis man lægger mærke til, hvordan er skyggerne så, og jo tættere på de kommer, jo mere kraftig bliver den her skygge jo selvfølgelig. Kan man jo se her. Så det fungerer det hele. Det er simpelthen, det er utroligt. Men der er en 15 dages prøvetid på det. Og den findes i 2 versioner. Den findes i en basic udgave, og så findes den i en studieudgave. Og jeg synes ikke prisen på den er så dyr. Man får i hvert fald rigtig meget for pengene, synes jeg. Og man kan få rigtig mange timer til at gå med det. Tak fordi I kiggede med. Jeg håber I vil kigge på det. Jeg synes i hvert fald det er sjovt. Hej.